Vilmas mor, hun kommer her om en halv time, og så skal vi jo til at arbejde med hende og med Vilma. Et af Vilmas issues var jo, at hun gøde jo alle de her ting, som I også hørte, hvad Bettina hun sagde i morges omkring alt det her. Men også det, at hun faktisk ikke kan være i et rum for sig selv. Nu kan I se her, der er åben dernede for enden, der kan hun også gå ned, og der er også åben herinde på kontoret, der kan hun også bare gå ind og... Så sidder der nogen herovre og spiser morgenmad af hej-hej i mellemtiden. Men det var egentlig bare lige for at fortælle, at hun er sådan set i stand til at kunne ligge for sig selv. Hun skal bare have et alternativ for ikke at rende efter os hele tiden. Jordens fedeste tæppe, det er det der lammetæppe. Og det har hun, eller det synes hun. Hun har selvfølgelig også sin kurve herinde, som egentlig bare er her, hvor hun bare kan gå ind og lægge sig. Og når kurven, den er også flyttet rundt og sådan noget i hele huset, ikke? Den ligger nogle gange her, eller den ligger herovre, eller vi flytter det rundt, men det der tæppe der, sådan et lammeskin der, langhåret der, det synes hun er verdensklasse. Så har man flere af dem, så kan man lægge dem rundt omkring, så kan man sige, så kan jeg være der, eller jeg kan være der. Det hele det handler jo om, at det er, at Vilma skulle få noget mere brystkasse. Altså sådan, I kan se, hun ligger jo egentlig bare tulles over hernede nu, ikke? Få sin morgenmad, få sin luftetur og alle de her ting. Og så er der ro på os andre, mens vi spiser, og mens vi, der var det igen der, og nogen er på gæstebogen. Og hun egentlig bare ikke skal følge efter os hele tiden. Alt det her med, at det er, at du skal kunne hvile i dig selv, og egentlig bare være, og bare kunne være hund, ikke? Det er rigtig, rigtig vigtigt. Og det er jo med til, at det er, at man faktisk også kan være alene hjemme, fordi det er okay, at de har været rundt, det er okay, at man ikke er der. Hun har også været alene hjemme nu her, mens vi har været ude og ordne de andre hunde og alt det her. Og hun siger ikke noget, altså gør ikke eller noget som helst. Og det er ligegyldigt, om hun så kun er dernede alene og siger, nu skal jeg være her, skat, eller at hun er i hele huset. Det er fuldstændig ligegyldigt. Hun bliver selvfølgelig glad, når vi kommer ind, det er klart. Og siger, hej med dig og sådan noget, og så gør vi det bare til ingenting, ikke? Så det var bare lige for at sige også en god morgen her for mig og sammen med Vilma.